Fornes er en gammel eller ældre, velrenommeret virksomhed fra 93. Hvordan startede det hele op? Det startede op med, at Peter han kom en gang, og så indgik vi et kompagniskab. Han fik et nyt skib, og det kom han og tilbød, at jeg skulle være partner i. Og så indledte vi et partnerskab angående det skib. Og det udviklede sig til en 4-5 både, at vi havde sammen. Og da der var gået nogle år, der kom vi til, at det blev den tid, hvorhen at man skulle reducere flåden. Og der blev så også et af vores skib, der skulle væk. Man gjorde på den måde, på daværende tidspunkt, at man betalte nogle ophuggere for at splitte skibene af. Peter syntes, så vores skib det var i så god en stand, at det kunne man godt gøre, uden at skulle betale for. Og det valgte han så at gøre i Grenaa, hvor han var hjemmehørende, og hvor der var de fornødne faciliteter til at kunne starte op med den slags ting. Han vælger så at gøre det selv. På daværende tidspunkt havde man faktisk en ophugning i hver en havn. Og jeg kan nævne hele vejen rundt fra Fanø, Esbjerg, Hvide Sande, Thyborøn, lidt i Hirtshals, lidt i Skagen, Strandby, og sådan hele vejen rundt. Og da vi så har startet op, og Peter han sagde, skal vi ikke fortsætte med det her? Fordi at jeg synes, det er mere interessant, end det er at fiske. Det synes jeg ikke, det var. Men Peter havde tætten af, at han gerne ville det her. Så sagde jeg, det kan vi godt, Peter. Men så skal vi gøre på en måde, sådan at det skal ikke være 20 at hugge skive op i Danmark. Så skal der kun være mindre end en håndfuld. Og i dag er vi 3, der gør. Og det tror jeg, uden at prale, det kan sige, at vi er så langt de største. Vi er i dag i nummer 3 eller 4 i hele Europa med at hugge skibe op. Ja, for I får skibe ind fra mere end Danmark i dag, ikke? Vi får fra det sidste, vi har fået, det vi får fra Vasa i Finland. Og vi har fået nok 50 store trawlere fra Island. Vi har fået fra Skotland. Vi har fået fra utrolig mange både fra Norge, Sverige. Den svenske fiskeflåde er stort set Fornes, der har hugget den op. Og vi har så godt et navn i Sverige, at den svenske regering faktisk har lavet sådan, at hvis man sejlede til Fornes, så var det ensbetydende med, så var skibet hugget op, når det kom til Fornes. Og når jeg kan fortælle det, det er jo fordi, man laver lidt af en papirfejl i Sverige. Fordi man kunne jo naturligvis ikke hugge 20 eller 30 både op på 14 dage, som man har lavet i papir. Men der tager den svenske regering, hvis I har afleveret til Fornes, betragter vi det som ophugget. Så det må jo være et rigtig godt papir at have. Hvor ser du Fornes om 5 år? Jeg ser Fornes nok dobbelt så stor om 5 år. Vi er i øjeblikket i gang med at lave et stort anlæg, nyt anlæg på havnen, hvor Grenaa Havn lægger havn til, og vi har fået en plads dernede, hvorhen der skal renoveres, plus at vi har fået fat i nogle store spil, så vi kan hive op, og så har vi en fast plads, hvor vi kan hive skibene op, frem for at skal løfte dem op. Og det giver en væsentligt bedre arbejdsgang, hvorhen at man har en løbende produktion hele tiden. Frem for før har vi været afhængige af, at der skulle komme en stor kran og hjælpe os af med bunden. Og vi kan tage nogle større skib også. Det spil, vi får ind, det har en kapacitet på, det var jo omtrent 100 tons, og kan har en trækkraft på 500 tons. Så vi tror, at vi har en rigtig stor fremtid i at få det sat i vej. Jeg synes, det er helt utroligt at tænke sig, at der her i Grenaa ligger et, kan man sige, reservedelslager i den størrelsesorden. Ja, men jeg er faktisk ikke i tvivl om, at i dag, hvis man tager lagerbeholdningen, så er det den største i Europa. Europas største beholdning af brugt maritimt udstyr. Ja. Det ligger i Danmark, i Grenaa. Ja.